Hvad synes du om den nye skoledag? Altså, den er også meget lang, fordi man får ikke tid til at være sammen med vennerne og sådan noget efter skole. Og, men ellers er den egentlig meget godt, for man skal jo også lære noget. Og, ja. Og så er den dejligt, at man også får aktivitet ind i det. At man får rørt sig og sådan noget.